De første 2 kilometer, de går opad hele vejen fra Hammerhavn op til Moseløkken Stenbrud, så ind igennem et meget smukt skovområde over til Hammershus, hvorefter det går for alvor ned ad bakke ned til Hammersøen, så løber man helt nede i søbredden og ind igennem Sandvig, forbi Sandvig Strand ud på Hammerknuden, og så med 14% stigning op til målet på Hammerfyr. Og her er billeder fra et motorcykelkamera. Vi er på Hammerknuden gennem Lyngen, meget smalle, ujævne stier, der løbes på herhen imod Salomons Kapel, og så er vi her oppe på den frygtelige stigning til aller sidst, hvor de jo har løbet 8 kilometer, men så skal op af 14% stigningen, og til aller sidst er det 150 meter i Hornålesvingen, hvor der jo er tusindvis af tilskuere nu, der venter på, at løberne kommer herop. Og så er vi live ude på ruten. Obed Kipkurui, den førende løber, har åbenbart lagt sig i spidsen igen. Han er nede ved Salomons Kapel i spidsen for etape Bornholms